Hej, her kommer lige en hurtig optagelse af vores app, så I kan komme godt ind i den, når I skal i gang med at spille. I har fået udstyret, og når I downloader appen, som hedder Evotech by Iascot, så vil den spørge om tilladelse til at bruge lidt forskellige ting. Den blandt andet skal I bruge Bluetooth i appen, og I skal bruge lokation. Det skal I give tilladelse til, ellers så vil den bede om det herinde, før I kan komme ind i appen. Når I giver tilladelse til det hele, jamen så vil I blive guidet ind i appen. Og så kommer I ind her på en side, og der kan I se en oversigt over nogle få ting. Jeg kan lige starte med at sige, at når I spiller, så skal I spille på mobildata og ikke på wifi. Den bruger meget lidt data. Den bruger kun 10 megabyte i timen. Og det er fordi, hvis I løber rundt på kanten af wifi, jamen, så kan forbindelsen godt ryge lidt. Så skal I spille udenfor. Det er lavet til, at man spiller udenfor, så det godt kan bounce lidt. Signalet kan godt bounce lidt på, altså signalet fra pistolen kan godt bounce lidt på glatte overflader. Så det er lavet til, at man spiller udenfor. Og så skal I selvfølgelig have masser af strøm på jeres telefoner, når I spiller. Øverst til venstre kan I se jeres navn. Det starter med lige at ændre, så I ikke hedder det samme ind i appen. Det er bare at trykke på det, og så ændre navnet. Og ellers så, når I er klar, jamen så sørger I selvfølgelig for lige at putte batterierne i evotaggerne, så de sidder rigtigt, så de er klar til at blive brugt. Der er sådan et navn på alle evotaggerne, så I kan se, hvad der hører til hvad, når I skal ind og connecte dem ind i appen. Starter med at trykke på play-knappen i midten. Så kommer der sådan en lille animation, der fortæller jer, hvordan I tager de her armbånd på. Og armbåndene skal sidde på samme arm, som I holder pistolen i. Det er så, I har en fri hånd til at kunne samle ting op i appen, når I spiller derude. Så det er egentlig bare at sørge for at få den øverste del af, og så få sat armbåndet godt fast bagefter, og lige få roteret den op på armen, så den sidder, og så den er låst. Så når I kommer ind i næste panel, der hedder Taggers, jamen så starter man lige med at trykke på aftrækkeren. Så bliver den vist i oversigten her. Hvis der er en anden, der allerede er connected til taggeren, så bliver den ikke vist. Nu kan jeg lige disconnecte en tagger, så skulle der gerne komme en tagger mere op om lidt. Den kom der. Og så er det jo bare at finde den tagger, som passer til navnet. Nu har jeg en, der hedder Iron Man og Hawkeye. Så tager jeg Hawkeye, så trykker jeg connect. Så er det den, jeg kan bruge i spillet. Der går lige nogle sekunder, før man er connected. Så ryger man direkte over i det næste panel, som er squats. Det betyder, at vi spiller i hold. Man kan også spille solo, hvis man gerne vil spille alle mod alle. Så trykker man bare play solo. Men ofte så spiller man jo hold, og så er der en for hvert hold, der trykker på create, og de andre, de vil så trykke på join. Det kan jeg lige vise, hvordan det ser ud om lidt, hvis man skal join en squat. Nu kommer jeg ind i blot squat. Det kan jeg også se øverst til højre, så er der blue. Og der er heller ikke nogen, der har lavet nogle spil, så nu viser jeg, hvordan man laver et spil. Trykker på create. Og så er der de her muligheder, når man starter. Man kan vælge et practice-spil, et battle royale og et deathmatch. Og jeg anbefaler, at man spiller deathmatch, når I skal i gang med at spille. Det er sådan to hold mod hinanden, hvor man sætter et kill target, det vil sige, man sætter et eller andet mål for, hvor mange kills hvert hold skal have for at vinde. Her som default, der skal I ikke indstille noget, der trykker I bare på den. Og i deathmatch, så spiller man til 10 kills, og man spiller i 10 minutter. Og i battle royale, der spiller man til last man eller team standing. Og i practice, der spiller man bare for sjov. Hvor man kan prøve alt udstyret. Hvis man gerne vil ændre på nogle indstillinger, så kan man altid trykke på den, der hedder Advanced ned til højre. Så kommer der også Domination-spil op. Og så kan man så trykke på det spil, man gerne vil indstille. Det gør vi ikke lige nu. Nu trykker vi lige Play, og så tager jeg bare et simpelt spil Practice. Og så kommer jeg ind i trykker Spawn. Og så kommer jeg ind i et spil her. Nu prøver jeg lige at logge appen ned, bare lige for at se, om hvis man får sådan en blå skærm her, så kan det være fordi, at ens lokation ikke er blevet givet tilladelse til den. Dobbelttjekker jeg lige her for at være sikker. Så kan man så gå lige ind og finde appen. Så logger lige ind i admin, så det er lidt bedre.
Så kom det frem. Kan jeg lige lukke spillet ned her. Det er, når man er på wifi, så er ens ja, lokation ikke altid sådan helt, helt god. Men jeg kan altså lige oprette et spil og et squat fra en anden, anden telefon, så jeg kan se, hvordan det ser ud. Så det gør jeg lige her. Nu har jeg oprettet et nyt squat, så hvis jeg trykker op på den her, og jeg lige fjerner mig selv, så nu er jeg i solo mode. Hvis jeg så trykker play nu, så vil jeg kunne se, at der er nogle andre squats. Så det vil sige, at hvis der er en, der allerede har oprettet et squat, så kan jeg altså bare trykke på det, og så kan jeg join det. Og så er jeg en del af det røde squats. Så der er altså en for hvert hold, der opretter, og så de andre, de trykker på den og trykker join. Nu kan jeg også lige prøve at create et spil deathmatch fra en anden telefon. Så kan jeg se, at nu kommer der en lille pop-up, der viser, at der er en, der har oprettet et spil. Jeg kan både join det her, jeg kan også trykke på kryds, og så kan jeg også join det her. Og hvis man joiner det, så kommer man ind i en spillelobby, hvor man venter på de andre spillere. Og så skal man trykke på spawn-knappen for at være klar. Og når alle spillerne er kommet ind, jamen så kan man sætte spillet i gang. Så nu lukker jeg lige spillet ned igen. Nu hopper jeg lige over på det grønne hold. Og så prøver jeg bare lige at sætte et practice-spil op, som jeg joiner. Sådan her. Så kan jeg trykke på spawn, og så vil jeg komme ind i spillet. Og når man er inde i spillet, jamen, så har man jo sin pistol, man kan skyde med. Og hvis man gerne vil skifte, man starter altid med en pistol og 100 skud, og så er det medkit. Man kan skifte mellem sin våben ved at holde sin finger på våbnet nede i midten, og så swipe stille og roligt til siden. Så har jeg også et medkit her. Nede til højre, der har jeg en kasse, altså en drone. Så kan man bestille det, der hedder airdrops. Det er sådan nogle, nu trykker jeg på den. Så falder der så nogle airdrops ned med våben i, som ligger lige i nærområdet af, hvor man står. Og måden man får udstyret på det at være inde i den her zone, så kan I se, så kommer der sådan noget bling-bling rundt om. Så kan man trykke på tasken nede til venstre, den her rygsæk. Og så under loot, der kan man så se, hvad der ligger i de her airdrops. Og hvis man gerne vil samle noget op, jamen, så dobbelt-tapper man på det. Så kan man selv samle op her. Og så kan man altid bare trykke på skærmen igen, når man vil ud. Så nu swiper jeg lige over på et skjold. Og det, der gælder, det er, alt det, man ikke skyder med, det er for eksempel skjold og armor og medkits, der skal man holde sin aftrækker inde i 5 sekunder for at aktivere det. Så nu kan jeg lige prøve at skyde mig selv lidt ned fra en anden telefon. Så kan jeg swipe over på mit medkit. Og så kan jeg holde min aftrækker inde i de her 5 sekunder. Så kan I se, så får jeg lige en halv health bar, så har jeg noget mere liv i spillet. Sådan. Ellers så kan jeg altid trykke på scoreknappen, hvis jeg vil se, hvad kampen den står. Når man er færdig med spillet, så får man nogle badges, hvor man kan se, om der har klaret det bedst. Og en masse statistik. Nu lukker jeg lige spillet ned igen fra den anden telefon. Og så kommer man ud her. Hvis man spiller med baser, altså hvis man laver et spil med baser, det kunne være, at jeg ville spille et spil deathmatch, og jeg gerne vil have baser med. Use bases, så har hvert hold en base, og man skal tilbage i basen, når man dør. Til gengæld så har man også en shop i basen, hvor man kan købe udstyr, når man starter. Så når man spiller med baser, så skal man tilbage til basen, når man dør, og når man spiller uden baser, så genoplever man bare der, hvor man er død. Så går der de her 10 sekunder som standard, før man er med igen. Så det er egentlig forskellen, når man spiller med og uden baser. Og det her med, hvis I spiller Battle Royale, jamen så skal man bare huske, at når man sætter spillet op, at alle de spillere, der joiner ind, de skal trykke på den her spawn-knap nederst i midten, inden at man sætter spillet i gang. Hvis man kommer til at starte spillet, uden at spillerne har spawnet, så er de altså ikke med i spillet. Og det er fordi, at det er et last man, eller teams standing.
Så det vil sige, du kan ikke bare vente med at komme ind i spillet til, det næsten er færdigt. Der skal man starte, der skal man spawn, inden man trykker på start. Så det er bare vigtigt, når I skal spille det her. Der spiller man på et område, der bliver mindre og mindre, og det handler om ikke at dø til stormen eller til de andre. Så der skal man altså bevæge sig rundt og hele tiden holde øje med, hvor den her cirkel den bevæger sig hen på skærmen. Yes. Så nu trykker jeg også lige annullere her. Så altid lave nogle squats. Man kan altid ændre sine squats ved at trykke ind på nogle andre. Eller man kan spille i solo, hvis man gerne vil det. Så lever man bare til squats, så spiller man i solo. Og hvis man ikke vil have en tagger mere, så trykker man på den. Det var Hawkeye, jeg har, og så kan man disconnecte den. Så det er de vigtigste ting, I skal vide, når I skal ud og spille nu her. Ja, sørg for godt med strøm på. Mobil data. Og så ellers bare have det sjovt.